Hej. Velkommen til babysalmesang i Skalborg Kirke. I dag skal vi synge Gud ske tak og lov. Og det er nummer 751, hvis I har den danske salmebog derhjemme. Hvis I ikke lige har den på lager, så kan man altid bruge online den danske salmebog.dk. Der kan I finde alle teksterne. Men altså 751. Den her, den kan man også synge derhjemme med sit lidt større barn med fakter. Det kan man med alle sammen. Men i dag vil jeg lave fakter mest til de større børn, så de også kan være med. Det bruger jeg også til mit spirekor, som er 0. første klasse. De kan jo ikke læse, så det er godt at have noget at hægte teksten op på, så man kan huske teksten. Men Gud skal takke og love dig at starte med at folde hænderne, så vi takker. Han siger, Gud skal takke og love. Vi er så dejlig så, barnet lå med varme kind på puden. Nu som fuglen frisk, rask som havets fisk, morgen solen titter gennem ruden. Gud ske tak og lov, vi er så dejlig så, barnet lå med varme kind på puden. Nu som fuglen frisk, rask som havets fisk, morgen solen titter gennem ruden. Gud ske tak og lov, vi er så dejlig så, barnet lå med varme kind på puden. Nu som fuglen frisk, rask som havets fisk, morgen solen titter gennem ruden. Sidste gang. Gud ske tak og lov, vi er så dejlig så, barnet lå med varme kind på puden. Nu som fuglen frisk, rask som havets fisk, morgen solen titter gennem ruden. Tak for sangen. Vi ses næste gang.